Hej, jeg hedder Christian Graubæk, og jeg vil gerne vise jer min have. Og der er bare et mylder af liv herude. Der er lavet stenbed, hvor er der nede under de flade sten her ligger brokker, hvor mine skovfyrben de kan gemme sig, når de føler behov for det. Og ja, jo, så har jeg lavet et hul her, hvor der er tusind, der kan gemme sig, hvis den har lyst til det. Det er mit projekt for biodiversiteten her i min have i år. Skovelm. Jeg har topkappet den her i vinter. Hernede har jeg givet den dødstødet. Det bliver til stort dødt ved til spættemad. Velkommen til min have. Her har jeg gjort det for naturen, at jeg har skiftet min græsplæne ud med vilde blomster. Og det er bare meget sjovere at have sådan en græsplæne som blomster. For det første behøver man ikke at slå den så tit. Og for det andet så kommer der en masse spændende arter. Hej, jeg hedder Veronica. Og jeg hedder Johannes. Her er vores lille have. Et hjørne, hvor vi ikke slår græs. Og der er et lille insekthotel her. Og der ser en lille læderkop. Den her sø har vi jo selv anlagt i haven. Søen har jo faktisk lukket en masse af de her til meget skønne dyr. Salamanderen, som jo også bare er kommet af sig selv. Den nyder vi virkelig meget at se på.